Hej alle sammen og velkommen til endnu en video. I den her video der vil jeg tale om top 3 aktier i januar. Ifølge min mening er nogle af de bedste man kan købe. I dag der vil jeg komme til at kunne gå over hvorfor det er en god idé. Og hvorfor jeg tror de kommer til at stige. Og hvad jeg tror kursen kommer til at være her efter januar måned. Så lad os bare hoppe videre til den første aktie. Første aktie, jeg har taget med her i dag, det er Nvidia. Grunden til, at jeg tror, Nvidia kommer til at stige en hel del her i fremtiden, det er grundet, at de har lige lagt et nyt regnskab ud. Og det kommer jo også til at, og det har så været rigtig godt, så det kommer nok til at 100% stige i fremtiden, ifølge min mening. Det her det er også et rigtig godt valg, ifølge aktie. Der er selvfølgelig ikke 100% på det kommer til at stige. Alle aktier, de kan altid gå ned, men det her er i hvert fald et rimelig godt valg. Jeg kan lige gå over, hvad de laver og så videre. De laver primært ting til computer, CPU'er, I kan se grafikkort til computer. Og vi kan også se her, der har de lavet bærbare og alle mulige forskellige ting laver de. Og det er også rimelig udbredt i hele verden. I kan se, de laver alt muligt forskelligt her. Jeg ved ikke lige, hvad det her er, men de laver i hvert fald rigtig mange forskellige ting. Så et rimelig godt valg ifølge min mening. Lad os bare komme videre til nummer 2 aktie. 2 aktier, jeg har taget med her i dag, det er Byrna Technologies. Byrna, det er en selvforsvarsaktie, man primært bruger hen i USA. Det er selvbeskyttende våben, lad os sige, der for eksempel kommer indbrud. Så det her er et andet eksempel på, i stedet for at skyde med normal pistol, så ja, indbruderen han ikke dør, så kan man bruge de her. Det er lidt ligesom en airsoft gun, hvis I kender sådan nogle, bare hvor det skyder hårdere. Det er selvfølgelig sådan nogle kugler, der sætter sig fast i huden, der i hvert fald stopper indbrudstyven. Det her, det er et rimelig nyt projekt. I kan også se, at den har været i gang i lang tid, men det er faktisk nu, de faktisk begyndt, lige omkring her, de begynder at lave nye modeller og sådan noget. Men det her er også et rigtig godt valg, ifølge min mening. Grundet at det er, når den bliver udbredt i resten af verden, så kommer den til at stikke helt af i kurs, den her, ifølge mig. Den er selvfølgelig stang for den her, den kan falde, men det er i hvert fald et godt bud på, hvad en god aktie i januar kunne være. Vi kan lige komme over, hvad de sådan laver, sådan, så I lige kan se. De laver sådan nogle her våben, hvilket er de her selvforsvarsvåben, man så holder, og så lader man dem med sådan nogle ting, kugleragtige, som jeg også kan se her. Lige nu der er det kun godkendt at bruge i USA, er jeg rimelig sikker på. Og det er derfor, at prisen den selvfølgelig er rimelig lav i forhold til, hvad den kunne være. Den er rigtig meget potentiale, den her. Men ja, det her det er et rigtig godt eksempel også, hvad en god aktie i januar kunne være. Bare generelt en rigtig god aktie, ifølge mig. Lad os komme videre til tredje og sidste aktie. Tredje aktie, jeg har taget med her i dag, det er Novo Nordisk, hvilket er et dansk firma, der producerer fedmemedicin imod fedme, så man kan tabe sig. Hvilket også meget god idé. Og meget effektivt. Så det her det er også en rigtig god aktie. De har så til gengæld en stor konkurrent, hvis man kan sige det på den måde. Hvis vi lige kigger her. Eller Lilly. Hvis vi lige kigger her. Det her det er basically bare det samme. 1 til 1. Bare meget større. Og så den her, den er i hvert fald den største konkurrent. Den er faldet rigtig meget her, som I kan se. Men ifølge min mening, så kommer den helt sikkert herop omkring igen. Hvor man lige kan hente nogle penge. Så det her det er også et rigtig godt valg i forhold til min mening her i januar måned. Også helt klart burde overveje at investere sig ind i. Den kan selvfølgelig også falde ligesom alle andre aktier. Som vi også kan se her. Der var jo også rigtig mange, der taler om den her, så faldt den så helt bare ned. Men jeg tror, i hvert fald ifølge mig, så tror jeg godt, den kan komme til at stige i fremtiden. Så det er også et rigtig godt bud på en god aktie. Nogle gode tal og så videre. De er meget store i Danmark. I kender sikkert nogen, der bruger det. Så det er meget udbredt. Kursen lige nu det er 637,5 kroner. Faldet en lille smule i dag, eller i går. Det er weekend i dag. Men kursen. Fin kurs, men kommer følge mig op på i hvert fald de der 1000 kroner igen.
Så det er jo de 300 kroner profit ifølge mig per aktie. Men det er nok en af de største konkurrenter. Men yes, rigtig godt bud også. For enden af videoen her, I må meget gerne smide en kommentar, hvad jeg synes om det er de aktier, som jeg havde tænkt mig at købe i hvert fald i januar måned. Så jeg lige vil dele med alle sammen, bare lige, så jeg også lige kunne høre, hvad det var for noget. Jeg vil også meget lige sige, at I kan sende en mail ned i beskrivelsen. Vi kommer til at rate jeres porteføljer, og så laver vi en video om, hvor jeg siger, hvad jeg synes, hvad man burde gøre. For eksempel, du burde lave flere fonder, hvis du har for mange enkelte aktier, osv. Men det her er i hvert fald et godt bud på enkelte aktier i den her video. Der kommer nok også en video om fonder her snart, så det kan jeg også glæde jer til. I må meget gerne like og subscribe, og så ellers have en fortsat god dag. Vi ses.